Velkommen til Danmarks Nationalstadion. Jeg hedder Lotte Reimer, og jeg er direktør her i parken. Vi kan lige kigge os lidt rundt her. Parken er faktisk en af Nordeuropas største overdækkede opvarmede arenaer. Og her i parken så er det jo fodboldkampe, vi er meget kendt for. Det er jo hjemmebane for FCK og også for vores fodboldlandshold. Men bortset fra fodboldkampe, så laver vi rigtig, rigtig mange store koncerter herinde. Det er jo her, hvor navne som George Michael og Michael Jackson og Madonna og Depeche Mode og AC/DC ligger vejen forbi, når de skal til Danmark og afholde deres store koncerter. Så vi har rigtig, rigtig mange aktiviteter herinde og nogle rigtig hurtige skift. Sidste år havde vi 25 fodboldkampe herinde, 4 landskampe og helt op til 13 koncerter i events. Så det er mange skift, hurtige skift mellem fodboldkampe og koncerter. Hernede kan vi lige se, at vi er ved at give plænen noget kunstigt grolys. Det er vigtigt at holde liv i græsplænen, hvis den skal være pæn til fodboldkampene, når nu vi overdækker den hele tiden til koncerterne. På onsdag der spiller FCK mod FC Nordsjælland, og i det kampen den er fløjtet af, så rykker vi faktisk ind med lastbilerne. Lige med det samme, fordi så skal vi opbygge til X-Factor, som så er på næste lørdag herinde. Det vil sige, at det er nogle hurtige skift mellem fodboldkampe og koncerter, som er rigtig spændende og udfordrende og rigtig sjove. Så vi er en af Europas allertravligste stadion, og faktisk også nogle af dem, der er allerdygtigste til at lave de her skift. Vi kan blandt andet skifte en græsplæne på under 24 timer.